Ja, goddag, det er hos kommunen. Ja. Ja, et barn i mistrivsel, siger du? Ja, og hun har ikke været i skole i 3 måneder. Mm. Ja, og du henvendte dig for en måned siden også, og fik at vide, at vi ville vende tilbage. Ja, jamen jeg er sikker på, at den sag, den er blevet oprettet. Jo, selvfølgelig. Jo, prøv at høre. Ja, jeg noterer alt, hvad du siger. Det bliver noteret selvfølgelig, og vi skal selvfølgelig nok, ja. Ja, ved du hvad, hvis jeg skal hjælpe dig, så er du simpelthen nødt til at tale i en anden tone. Ja, jamen ved du hvad, prøv en gang. Jamen ved du hvad, jeg lægger på, og så må du ringe op igen, når du kan tale i en anden tone. Hej.